Du kender måske det, at det er en lille smule kedeligt at stå og slå rigtig mange bolde på træningsbanen. Hvis ikke du helt har noget konkret at arbejde på, du har fået fra din PGA-træner, jamen så bliver det ikke særlig sjovt at skulle stå og flytte sådan en spand bolde. Men der er faktisk et par tips til, hvordan det kan blive noget sjovere at stå herinde på træningsbanen. Det første, du skal sikre dig, det er egentlig, at alle dine bolde de ligger op i kurven. Så fristes du ikke bare til at tage en ny ud af bakken, uden at tænke over de ting, du egentlig står og laver. Så tager jeg et eller andet jern, og det vil sige, at jeg vil faktisk gå så mange jern igennem bagen som overhovedet muligt. Det jeg vil gøre, det er egentlig, at jeg vil tage min fulde rutine, det vil sige, at jeg vil finde et mål ude på træningsbanen, og der er masser af mål herude, så det er nemt at finde noget at slå efter. Så vil jeg tage et prøvesving, gør mig klar til det slag, jeg vil slå. Så går jeg ind, slår slaget. Når jeg har slået det slag, så vil jeg sætte mit jern over i bagen. Finde et nyt jern, et nyt mål på træningsbanen. Og så på den måde kan jeg egentlig spille golf herinde på træningsbanen. Det bliver langt sjovere, end bare at stå og høvle den ene kugle efter den anden. God fornøjelse med det.